Velkommen til alle sammen, og velkommen til Tejt, som sidder her, og som er ophavsmænden til de fantastiske billeder, som I formodentlig har haft mulighed for at kigge lidt på, inden I kom ind her. Jeg synes, at I skulle have mulighed for at møde Tejt og høre om hans karriere som fotograf, og specielt hvordan hvorfor han lige pludselig begyndte at optage jazzfotos på det tidspunkt. Det var tilbage i 60'erne, midt 60'erne. Hvordan startede det Tejt, det med jazzfotografiet? Jo, altså egentlig var det, fordi jeg var jazzfan. Og jeg spillede jo også avantgarde jazz med Finn Fornarmens Workshop, hvor vi også spillede en gang imellem med Chica og sådan noget. Men så da jeg er de der 17 år, forlader jeg gymnasiet i Helsingør, og siger til mine forældre, nu vil jeg være fotograf. Og så tog jeg toget til København og gik og klimpede døre. Og i løbet af ikke så lang tid, kom jeg faktisk ind på et meget fint sted, der hedder Delta-Foto, som var sådan set datidens danske Magnum-gruppe. Jesper Høm, Gregers Nielsen, og ja, dengang var der så også en, der hed Claus Lindevald, og Ole Brask, som var jazzfotograf, var egentlig med til at starte det, men han forlod det så. Og der bliver en af mine allerførste opgaver, det bliver så at stå i mørkkammer og printe billeder af deres fotografier på en udstilling inde i Birk. Og det sted var sådan, der kom alle mulige, hvad skal man sige, kendte mennesker derude i det der miljø. Og jeg møder også Jørgen Leth, og han på det tidspunkt var han jazzanmelder på Politikken, og så var jeg jo helt vild for at komme ned til Jean Lepin og Comblé La Tour, og som var de helt store jazzfestivaler dengang. Jean Lepin der i Frankrig og Belgien, og Comblé La Tour var bare ude på en mark i Belgien. Så jeg fik Jørgen Leth der til at skrive et brev, så tomlede jeg så ned gennem Tyskland. Jeg havde jo ikke rigtig nogen penge. Med et kamera og en taske, og så kom jeg så ned til Jean Lepin, og der henvendte jeg mig på kontoret med det der fine brev, så blev jeg så akkrediteret, så vi kom om backstage og foran og fotografere, ikke? Og der stod jeg sådan, bare en dreng der med alle de der store fotografkanoner. Og sådan startede det, og der tog jeg så bagefter tog jeg så til, altså der var jeg så nede en uge under hele jazzfestivalen, og boede på et lille bitte hotel, og spiste det billigste, jeg overhovedet kunne finde. Altså, det var nærmest sandwich og sådan noget. Og så kom jeg så op til Belgien, hvor jeg også tomler det sidste stykke. Jeg tog toget til Paris, jeg havde lige lidt penge. Men så kommer jeg så op til Comblé La Tour, og det var altså helt ude på Bøgelandet på en mark. Og der kommer faktisk de samme musikere. Det var altså Coltrane og Nina Simone, og alle de store kanoner var faktisk begge steder. Der er så Chica fra Neiben også, og så fotograferer jeg så også. Og det er så nogle af de billeder, der hænger der af Coltrane og Elvin Jones, og de er taget der på den tur, Nina Simone og dem. Men så fortsætter jeg jo selvfølgelig med at fotografere jazz i København, og det foregår så i det gamle Montmartre, hvor jeg allerede inden jeg blev fotograf, der havde en kammerat og jeg, vi boede oppe ved nærheden af Helsingør, og der vi havde begge to Venus Olexer, knaller der. Så vi kørte tit til København, og det var så selvfølgelig altid en fredag og lørdag aften, hvor vi ikke skulle noget i skole næste dag. Han var keramiklærer. Om vinteren havde vi aviser på maven, fordi det var pissekoldt. Og der sad vi altid til klokken 5 om morgenen og hørte jazz. Først de store navne til klokken 1, og så var det, jeg tror det var Adli Bjørn, han plejer altid at sidde om natten og spille triomusik der på klaveret til klokken 5 om morgenen. Nå, men så begyndte jeg så også at fotografere derinde, og så gik jeg selvfølgelig også til alle de der koncerter, som man også kan se nogle billeder af Bill Evans og her i København. Så jeg fotograferede simpelthen jazz, hver gang der var mulighed for det, ikke? Kan man sige. Altså man kombinerer det behagelige med det nyttige, eller ja. Du siger, du spillede selv også. Du var trommeslager. Ja, jeg spillede trommer i et avantgarde-orkester, der havde Finn Fornarmens Workshop, og vi spillede altså alle mulige steder, blandt andet, altså sådan, spillede også sammen med, Beckerli og Steinmetz gruppe der. Vi spillede sådan nogle koncerter, hvor de også spillede for et Othello-ballet,
turnerede også i Jylland på Ry Højskole, og vi var i Aarhus i Vestergade 58 og alle mulige andre steder og spillede. Og vi indspillede sådan set også en LP, der bare aldrig kom. Jeg har aldrig rigtig fundet ud af, hvorfor den ikke kom der. Men den er så... Der var ikke de store penge i avantgarde. Nej, det var der ikke. Altså, det var jo ikke sådan. Altså, og jeg gik jo sådan set i skole, da jeg startede med at spille der, så hver søndag, eller hvad det er, der tog jeg toget med en stor trommer, en lille trommer, et bækken og måske en hi-hat, kystbanen fra Snekkersten til Østerport, og så tog jeg bussen ud til derude, hvor vi øvede, så slæbte rundt på de der trommer med mutters alene. Så nej, det var, men så er det altså, jeg ligesom, så begynder jeg at lave film, og så glider altså det at fotografere jazz. Jeg havde heller ikke nogen aftager der. Og i øvrigt, fordi jeg kendte jo Jan Persson udmærket. Han reddede mig faktisk nede i Komplandatur. Fordi jeg havde jo som sagt næsten ingen penge, og jeg sov i en skov ude på jorden, og jeg havde min kamerataske som hovedpude nærmest. Og så havde jeg ikke en krone, men heldigvis, fordi jeg havde det der pressehalløjse, så var der mad og sandwich og drinks inde bag ved presseteltet, ikke? Så jeg havde noget, jeg kunne leve af, men jeg havde ikke en krone. Og så møder jeg Jan, som også er dernede, for han var ikke nede i Frankrig, han var der, så han kørte mig så hjem. Jeg kom op i hans lille mors maskot, som han var kørt til Belgien i, så han reddede faktisk mig der. Så du slap for at stå ude på motorvejen? Jeg slap for at stå ude på motorvejen uden krone. Ej, det var slemt, da jeg skulle derned. Jeg tror, jeg stod 12 timer på Stilhorn nede i Hamburg, før jeg kom op. Jeg stod der ved parkeringspladsen på det der Stilhorn, der stod ved udkørslen 12 timer, før jeg kom op. Så jeg var godt træt af at tomle. Holdt du kontakten ved lige med Jan? Ja, jamen, altså jeg har mødt Jan gennem alle årene rundt omkring i alle mulige andre sammenhænge, både jazz, men også sådan halvprivat. Hans kone spillede tennis der i Svanemøllehallen, hvor jeg spillede håndbold en overgang, så jeg har altid haft kontakt med ham. Kunne han lære dig noget, fordi han var formodentlig allerede professionel fotograf på det tidspunkt? Nej, jeg kiggede ikke sådan på hans fotografier. Det gjorde jeg ikke. Jeg var mere op på min egen mester, en der hedder Jesper Høm, som det er en mere, altså det jeg kom til at lave bagved, det er mere sådan dokumentarfotografi, om man så må sige, altså reportager og sådan noget, og illustrationer til bøger og til temaer, kan man sige, ikke? Så det var ikke, fordi jeg specielt studerede hans billeder. Jeg så dem en gang imellem. Det var ikke sådan... Jan havde jo heller ikke nogen uddannelse, vel? Det ved jeg faktisk ikke. Det tror jeg ikke, han havde. Nej, det kan godt han gik bare i gang med at tage billeder, ikke? Jo. Men du var jo i gang med en rigtig fotografuddannelse. Ja, altså jeg var sådan set i gang med rigtig... Men der sker jo så det, at min lærermester... dengang var der skulle alle pludselig lave film. Det var bare det helt store hit. Og så blev jeg så assistent for ham, og jeg var også med på... Stille Daglishi, sådan en film, Jens Jørgen Thorsen lavede dengang, som faktisk er en meget fin lille sød film, og der havde jeg også fornøjelsen af at filme Ben Webster, fordi Ben Webster var jo med inden og spillede i den. Det er rigtigt, en scene, der er en scene der, og den blev optaget inde i en natklub, der hed Adlon, som lå i Nørregade i København, som senere blev det nye Montmartre. Efter, Herluf gik nedenom og hjem med Montmartre inde i Store Regnegade, så åbnede Kaj Sørensen et nyt Montmartre i det gamle Adlon. Og i det Adlon deres bar optog vi scenerne med Ben Webster. Okay. Så der havde jeg jo stor fornøjelse at være sammen med ham. Men du optog også film på et tidspunkt. Du fik en filmuddannelse også, ikke? Jo, altså så sker der jo det, at fordi jeg pludselig så gik jeg på filmskolen og kom ind på filmskolen og blev uddannet filmfotograf. Ja. Og der er, at jeg møder Nulle, som de fleste kender, og hans bror Bibo, som ikke så mange kender. Men Bibo og Nulle arbejdede faktisk som i filmbranchen. Nulle var faktisk rekvisitør på Danmarks Radio i de år der. Altså han levede ikke af at spille musik dengang. Han levede faktisk af at være rekvisitør, og han havde så også lavet scenografien til Stille Daglishi. Og der mødes vi nede og er sammen. Vi er jo sammen der i 12 uger nærmest. Først 5-6 uger i København, og så lige så mange uger nede i Paris, hvor vi optager den her film med Jens Jørgen som instruktør. Der bliver vi rigtig gode venner. Og så finder vi ud af, at vi skulle lave vores eget filmselskab, så vi lavede jazzfilm.
Og så sker der det, at vi optog, da vi så kommer hjem fra det er 69. Da vi så kommer hjem om sommeren i september, så laver vi en aftale med Dexter Gordon om at filme ham inde i Montmartre, det gamle Montmartre. Han spiller med Kenny Drew og med Karen Joker og Næsten Ørsted, ikke? Og den optager vi så 2. Der låner vi i gåtøjen kameraer på filmskolen. Vi havde jo nøgler, så vi kunne bare gå ind og hente dem, ikke? Men vi betalte selv altså al filmen og fremkaldelsen og det hele. Og der sammen med en kollega, en pige, der hedder Busser Vibke Vinding, som også er far til, mor til nogle musikere på Kasper Vinding. Men hun og mig far tager så hver et kamera og filmer så 4 numre inde med Dexter Gordons orkester. Og den får vi så klippet sammen. Vi havde ingen penge i starten, så der gik lige et par år, inden den kom ud. Og den er sådan den mest, det er ikke noget, jeg siger, det er jo faktisk fået at vide af en masse jazzmusikere, den mest autentiske film, der nogensinde har lavet det gamle Montmartre, fordi der sker jo det, at når Danmarks Radio skulle lave udsendelser ind, så flyttede de den originale scene op. Der er jo sådan en kæmpe væg med de her ansigter. Ja, som ham der Gylling, tror jeg han hed, havde lavet, en kunstner. Og den hvis man er sådan i det her rum, så var den der væg der, og så var scenen, det var ligesom baren deroppe. Og det vil sige, at det var bare op ad en væg til den ene side, og bagvæg til den anden side, og så var der trappe op og ud til køkkenet og toiletter på den anden side, ikke? Så det, at Danmarks Radio ikke synes, det var godt nok, så de har bare flyttet scenen over her, så kunne de komme ind fra alle vinkler. Til gengæld var det så ikke den autentiske Montmartre, og derfor er jeg blevet rost for, at vi har lavet den der. Musikken der, hvor den normalt... Der, hvor den normalt finder sted, ikke? Og så var der jo så også alle de her originale publikummer, man ser, hvordan der så ud dengang. Og man ser også Ben Webster, der sidder oppe i baren i øvrigt. Så, og den kan man i øvrigt se på Filmstriben. Hvis nogen af jer bruger Filmstriben, så kan man se den der. Hvor mange point koster den? 2 point. 2 point. Der er kun 2 musikscener, vi klippede den ned til 2. Og så er der en intro, som er ret fantastisk, hvor Dexter sidder op i det musiklokale på første sal, som var oppe ovenpå, ikke? Og så går, og så sidder han lige sådan og spiller og kigger på, og så går han ned og kommer ind på scenen, og der går jeg med et kæmpe 16 mm kamera, som jeg slet ikke fatter, man kunne bruge dengang, med ham ned ad trappen og ind. Og den er også, det er sådan også ret kendt scene, faktisk. Ja, man fik et godt indtryk af, hvordan stemningen var i det gamle Montmartre der, ikke? Jo, ja. Så det var... Men vi kunne selvfølgelig ikke sælge den til nogen. Så begyndte vi at lave dokumentar. Så Nulla og Bibo fortsætte med at spille musik kun. Og jeg begyndte at lave dokumentarfilm. Ja. Du har arbejdet meget på Grønland, og du har arbejdet meget sammen med Per Kirkeby også. Ja, altså fordi mens jeg er fotograf på Delta, der får jeg en opgave, at jeg skal lave et portræt af 4 kunstnere til et katalog til Grønning. Og der er Per Kirkeby en af dem. Det var sådan nogle, der var gæster. Og så kommer jeg ud til Per. Han boede ude på Bylufsvej dengang, og jeg havde et dejligt atelier, kæmpe stort. Og der er han så, og jeg skal så tage et billede. Og så har han en datter på 1 år, så siger jeg, skal Rebecca ikke med? Siger jeg så til ham. Jo. Så tager han Rebecca op på skødet, og så sidder han der. Det billede har jeg jo så også blevet ret kendt på, og har lavet af Per. Og så laver jeg en film på Filmskolen om tatoveringer, hvor vi er nede i Nyhavn hos de rigtig gamle tatovører og sådan noget. Og der skal vi så også lave en illustration af noget, hvad skal man sige, dekoration. Og så får vi Per til at male på en nøgen kvinde. Fordi det havde han gjort til Jørgen Freddy, Wilhelm Freddys fødselsdagsaløjser. Der havde han gjort det, og det var i alle aviser og sådan noget, han havde malet på en nøgen kvinde til Wilhelm Freddys der. Så det fik vi ham så til at gøre et studie også. Og det blev han også så glad for. Nå, men så en dag, så spørger han, om jeg vil med til Mexico.
så rejser jeg med ham til Mexico, ham og Iben Michael til Mexico, og der ender vi med at rejse sig rundt i de her Maya-ruiner og laver en bog om det. Men vi kommer så også ved et tilfælde ud til nogle indianer, nogle Lacandon-indianere, som lever helt traditionelt, som de altid har gjort ved junglen, som ikke vil have kontakt med, eller ikke særligt, de har kontakt, men ikke specielt. De lever fuldstændig, som man har levet i århundreder. Altså Lacandon-indianere er i virkeligheden nogle Maya-indianere, som gemmer sig i junglen, da spanierne kommer til Mexico, så gemmer de sig simpelthen for spanierne, og vil ikke have kontakt med spanierne. Så er der opstået sådan en helt speciel kultur ude i junglen, og det er så blevet opslugt af meget naturligt, men der var åbenbart en familie, som vi ved et tilfælde, fordi vi møder en pilot, som fortalte, at han havde set dem, så kom vi ud til dem. Nå, men så lærer jeg ham godt at kende, og så inviterer han mig med til Grønland, fordi han har jo været geolog og har rejst rundt op i Grønland og samlet sten i 8 år. Så altså lige fra han studerede geologi, ikke, så var han op som assistent for sådan østrigske professorer. Jeg ved ikke, hvad der rendte rundt ude i felten. Man har jo kortlagt Grønland fuldstændig geologisk gennem årene, så der boet, så har man taget bid for bid. Så derfor er jeg så interesseret i Grønland i dag, fordi de danske geologer har fundet alle de der mineraler, det ved lige præcis, hvor de er. Nå, prøv det. Men så får jeg så et langt samarbejde med Per der, og filmer alle hans film. Han laver også, han lavede en om Asger Jorn, og om geologi, og også en spillefilm, der hedder Normanderne, og sådan forskellige film. Så ja, det var sådan, det startede, kan man sige. Men så var jazzfotograferingen jo sådan trådt lidt i baggrunden, kan man så sige. Og det vil sige, det har du ikke så forfulgt siden din første år altså som også fotograf. Nej, men det er også fordi, at i dag kan du ikke gøre det, vi kunne dengang. Altså jeg gider ikke stå sådan inde i et bur og fotografere en koncert, fordi dengang kunne man bare gå op lige foran scenen og stå, og det kan jo godt være, at det er helt i orden. Jeg mener, altså de der pools hedder det jo i dag nærmest, ikke? Så skal fotograferne stå et bestemt sted, og de må ikke komme derhen, hvor det er interessant, vel? Altså alle de der musikere, de har alle mulige krav til det ene eller andet, ikke? Altså jeg kan huske en gang, jeg skulle få film til noget tv, så var det inde i den grå hal, noget der hedder Red Hot Chili Peppers, et eller andet rockorkester. Og der fik vi så lov til at køre med. Så fik vi lyden ind i vores videokamera, og så fik vi lov at køre med. Jeg kan ikke huske, om det var 2 minutter. Og så blev det helt slukket. Og så måtte vi ikke noget som helst andet. Men dengang jeg fotograferede jazz, og også Bob Dylan og sådan nogle har jeg også fotograferet i Kåbehallen. I 66 var der vist med et band, som hed noget andet dengang. Men der kunne du bare gå rundt og fotografere alt. Og det der du oplevede, den vi oplevede, at jeg kom ind bag scenen, og for eksempel det der fotoportræt, der er John Coltrane, det er jo taget backstage. Det kan du slet ikke få lov til i dag. Så jeg gad slet ikke at fotografere musik mere. Jeg synes ikke, det var det værd på den måde. Altså, Jan har jo haft den store fordel, Jan Persson, at han var inviteret, når Danmarks Radio optog dengang jazz, for eksempel i Montmartre, så var han inviteret med ind til det. Men det er ikke så sjovt i dag at fotografere musik. Skulle jeg ikke sige. Men som du siger, der var heller ikke nogen, der stod parat til at købe dine billeder, når du har taget dem. Nej, altså det er Jan klart. havde jo nogen, der altså aviser og pladeselskaber og altså, der har købt dem, ikke? Det var præcis, fordi jeg er jo bare lærling, der går rundt og tager billeder. Så jeg havde ikke nogen, det var, altså, jeg har næsten ikke solgt nogen jazzbilleder nogensinde dengang. Altså, jeg solgte 3 billeder til Politikken. Det var jeg garanteret, fordi at Jørgen Leth, han ville købe 3. Og så mødte jeg Børge Roar Henriksen nede i Jean Le Pen, og han købte 2 eller 3 til Se og Hør. Han skrev Se og Hør dengang om jazz. Og så det var sådan set min indtægt, der nogenlunde dækkede min rejse, kan man sige, ikke? Bevægende kraft. Men jeg havde ikke nogen ellers, når jeg gik og fotograferede, det var bare for mig selv, ikke?
Men det vil sige, at de her billeder er tilbage i midten 60'erne også? Altså, de er taget der i, og så frem til 67, 68? Nej, lidt længere, 70, 71. Okay. Altså, da jeg begynder at professionelt leve af at være filmfotograf, så glider det i baggrunden og fotografere musik. Men hvornår, du har ikke aldrig udstillet den før? Jo, altså dem, der hænger her, der skete det, at efter de der bånd, som vi indspillede i Metronom Studio med Finn von Eibens workshop der i 66, ja. Dem har Finn von Eiben af uransagelige grunde givet til mig. Jeg vidste ikke, det var de originale. Så jeg har haft den der LP liggende på nogle bånd hjemme hos mig selv i mit skab. Og så en dag for 10-15 år siden, så tænkte jeg, det var meget sjovt at høre, hvordan det lyder, hvordan jeg spillede dengang på trommer. Så jeg får dem digitaliseret, og så laver jeg sådan nogle eller sådan en hjemmelavet CD, som man lige kunne printe ud. Og den sender jeg så til hele orkestret, ikke? Og det var Kim Menzer på basun, ikke? Og en der Jesper Bæk på saxofon, og så en der Søren Sørgin på klaver, og så von Eiben på bas, og så mig på trommer. Så sender jeg den ud, så bliver Finn helt vild og blodet over, at han pludselig hører sin egen musik, og så siger jeg til ham, Finn, hvorfor gav du de der bånd til mig? Jo, fordi han var bange for, at de forsvandt, hvis han selv beholdt dem. Så jeg har holdt dem i live, kan man sige. Men han får så Støjvild til at udgive den som CD, og så havde han så samtidig nogle indspilninger med radiojazzgruppen med hans kompositioner, hvor han spiller med radiojazzgruppen, og de spiller hans kompositioner. Så det bliver sådan en slags dobbelt-CD, hvor Finn von Eibens workshop, altså radiojazzgruppen, spiller hans kompositioner. Den kommer så ud på en CD, samtidig med, at han fik også fat i nogle gamle bånd med Cadentia Nova Danica, med Chicas orkester der, som han også spillede bas i. Og da vi så skal lancere den, så synes jeg, det kunne være sjovt at lave en udstilling samtidig med mine jazzfotografier. Ja, du havde alle billederne jo. Ja, fordi så, jeg havde for det første billeder af von Eiben og Chica af dem, ikke? Men så havde jeg jo selvfølgelig også alle de andre jazzbilleder. Så i et galleri i København, der hed Museumsbygningen, spurgte jeg, om vi kunne låne deres lokaler til at lancere CD'en. Og det kunne vi så, og så blev vi så enige om, at jeg skulle også udstille dem. Så lavede jeg faktisk den udstilling, som hænger her. Plus, der er nogen, der mangler, fordi jeg ikke kunne finde dem. Og det var så udstillet i Museumsbygningen der i København, samtidig med, og det er også derfor, der er billeder af plakaten og sådan noget, af pladeforsiden, som du har hængt op. Og der spiller så Hug Steinmetz der, og Jesper Bæk var der også, og Finn og nogle andre spillede til den der åbning. Jeg turde ikke spille på trommer, fordi det er sikkert lød ikke så godt. Du har ikke holdt det ved lige? Nej, jeg kan holde det ved lige. Det er jo sådan med trommer, at hvis ikke du træner hele tiden, så kan det jo ikke, fordi så kommer slaget ikke for sent. Ikke? Ja, det er ligesom... Hvornår var det her? Det var i 17, eller var det 18? Altså 2017. Og det vil sige, at dine billeder har altså ligget på nogle negativer fra 1965-70 til 2017, før det ligesom bliver vist for offentligt første gang. Ja, det er rigtigt. Altså jeg har ikke vist nogen steder. Ikke andet de der 3 billeder, der blev vist i Politikken en gang i 1965, og Se og Hør. Så de har aldrig været vist nogen steder. Jeg var engang i min naivitet, så jeg har et andet billede, Elvin Jones, han var jo min store forbillede, trommeslageren der for klub. Eller jeg var ikke forbillede, men jeg var helt vildt god, ikke? Så en gang så sendte jeg det over til hans pladeselskab og spurgte, om de ville købe det. Jeg hørte ikke en lyd. Det synes de ikke var sjovt. Jeg hørte ikke noget. Eller så koster det for meget. Jeg ved det ikke. De har så mange andre billeder, der er sikkert lige så gode. Hvordan er det at se alle de der billeder så mange år efter? Jamen, det er ret fedt, fordi jeg er der flere gange, sidder der mange gange og glor på mine negativer og siger, nu må jeg se at få lavet nogle flere, ikke? Ja. Fordi jeg har jo et arsenal af negativer med jazz på. Ja. Du så nogle af dem, desværre kun
en tredjedel, fordi jeg havde glemt, at jeg havde flere andre mapper med negative den dag. Ja, fordi det er jo, der kan du godt bruge en par år på at indscanne og bearbejde dem og sådan noget der. Jo, det kunne jeg godt, men jeg har også nogle andre projekter, så ja. Jeg ved, at når Persson lavede sine positiver, altså arbejde i mørkekammer eller arbejde i Photoshop der, så brugte han meget tid på at ligesom bearbejde det og gøre det sort endnu mere sort og fjerne alle grønnuancerne, beskære og sådan nogle ting. Hvad med dig? Altså, det er noget nyt. Dengang, jeg havde et princip om, at jeg ville ikke beskære mine billeder. Så alle de billeder, der er her, de er ubeskåret. De viser, som de er taget. Okay. Der er ikke lavet en eneste beskæring. Altså, men det er jeg faktisk begyndt på nu. Fordi jeg har altid været sådan lidt puritansk med, når jeg har taget et billede, så skal det se sådan ud, som jeg har taget det. Og de der billeder, der hænger her, de er overhovedet ikke jo, de er selvfølgelig. Det kan godt være, at jeg har sådan lidt med kontraster og sådan lidt, men der er ikke beskåret eller noget som helst. Okay. Det er sådan, som de er taget der. Ja. Så det er nærmest sådan en slags credo eller sådan noget der. Det I ser, det er, hvad jeg så. Ja, lige præcis. Og det har altid været mit mantra, men altså, jeg må indrømme, jeg her de sidste års tid eller to, der de ting, jeg laver, fordi der er så småt begyndt at sådan, så gøre det lidt tættere, beskære lidt og sådan noget. Snyder lidt. Ja, det er jo, jeg vil ikke sige, det er snyd, fordi det har man jo også gjort, dengang man gjorde det. Altså, dengang man lavede gammeldags fotografi, hvor man havde det sat det ind i en forstørrelsesapparat, der beskår man jo også, altså fordi der gør det jo det, et forstørrelsesapparat, det kan du køre op og ned, og så kan du gøre billedet større. Du har en ramme, hvor papiret ligger, og der lægger du sådan et stykke papir ind her, ikke? Og så, det er så størrelsen på papiret, det var som regel noget, der hed 24-30, ikke? Centimeter, 24-30, ikke? Og så var det lidt hvidt for nede, fordi det var ikke helt det som... Og så laver du, så kunne du bare køre forstørrelsesapparatet op lidt ned og lidt til højre, og så flytte den lidt til højre eller venstre, alt efter hvad du vil se på det billede og beskære det. Ja. Men jeg har altid gjort det, at jeg faktisk, og der kan man også se på nogle af de ting, altså ikke lige der, men der har jeg jo så faktisk nærmest set kanten af negativet med, så jeg bare forstørret ned på papiret, uden at indramme det. Fordi jeg hele tiden har tænkt, det skal være det originale af det, jeg har taget. Ja. Men det er jeg så småt begyndt at snyde med i Photoshop. Men du er meget godt tilfreds med de billeder, der hænger her? Jo, jeg er da super glad for, at jeg har taget dem, og jeg er super glad for at se dem igen, for de der mange år siden, jeg pludselig hævde dem frem igen, ikke? Ja. Og synes faktisk, altså jeg er jo ikke altid, netop fordi jeg ikke har, de har aldrig været vist, så har du ikke altid været helt sikker på, bare det nu godt nok, det du har lavet. Ja. Men der blev jeg jo sådan lidt glædeligt overrasket, jeg synes, det var fedt. Og nogle af dem er taget af en 17-årig, ikke? Jo, der er mange af dem, der er taget 17 år. Og så med et lille billigt kamera. Med et lille billigt kamera, ja. Fordi jeg havde jo ikke råd til... Altså dengang, jeg starter med at være læge, jeg tror, jeg fik 100 kroner om måneden, eller noget af den stil. Det var selvfølgelig mere end i dag, ikke? Men det var ikke mange penge, og jeg tror faktisk, at mine forældre måtte betale mit togkort de første måneder til København, fordi jeg boede i Snekkersten, og så skulle jeg toget ind til København hver dag, ikke? Ja. For det der. Ja. Og det... Ja, så det dernede, mange af billeder, altså mange af de der billeder fra de to koncerter i Comblain Latour og i Jean Le Pen, de er taget med et, jeg er ikke sikker på, at det var en Zenit. Enten var det en russisk spejlreflektet Zenit, eller også var det, der sagde Pentax. Men selve objektivet, der havde jeg ikke sådan et almindeligt teleobjektiv. Det var faktisk bare en bælge med et specielt teleobjektiv på. Så det var sådan ligesom, jeg stod dernede i Jean Le Pen sammen med nogle store kanoner inden for jazzfotografi med, jeg ved ikke, flere kameraer på maven, og jeg ved ikke hvad, og så stod jeg der med den der lille bæl der, ikke? Ja. Og jeg var ikke, fordi jeg følte, jeg var en stor kanon der overhovedet der, tværtimod. så jeg var da super glad for, da jeg pludselig kan se dem i dag, og var glad for dem, ikke? Altså. Så jo. Det er der også grund til. tak. Vi synes også, de er super flotte, altså. Jeg skal lige høre, inden jeg spørger publikum, er der nogen, der har nogle spørgsmål. Hvis man har lyst til at erhverve et af de der fotos der, når udstillingen her er færdig, er det muligt? Ja, man kan godt købe den. Det er sådan, at jeg har faktisk en udstillingskarriere med mine fotografier. Ikke jazzbilleder, fordi jo, den lille der, ikke? Og der er også solgt et par stykker der.
Jeg har jo en større udstilling i nogle københavnske gallerier med mine andre fotografier, blandt andet fra Grønland og fra de der indianere og fra gamle dage, om jeg så må sige. Sådan det er mere reportage. Så jeg har et salg af fotografier, og derfor så gør jeg det, at når jeg laver et fotografi, så nummererer jeg det, og så bliver der kun fremstillet 10. Så man køber, hvis man køber et billede, så bliver det nummereret, og der bliver aldrig solgt mere end 10. Og signeret. Men det sker på bagsiden, når ja, det er på bagsiden. Ja. Det kan man ikke se det. Ikke noget med en tusch henover. Nej, det har jeg. Eller sådan nej, fordi jeg har sådan en dårlig. Jeg havde en skide god skrift for nogle år siden, men jeg er blevet så dårlig til at skrive. Jeg ved ikke, hvad der er sket. Så. Det er godt. Er der nogen, der har nogle spørgsmål til Teit? Ellers så vil vi trække os stille og roligt tilbage. Jeg håber, I benytter lejligheden og pauserne til at kigge på billederne. De er meget, meget flotte. Ja, det var udmærket. Men det var bare sådan, at når man kom med det, ikke, så glåede folk alligevel lidt, ikke? Ja. Der var ikke sådan nogle moderne japanere. Nej, det var virkelig sådan en. Ja, det var tung var det også. Altså, det var ikke så kønt egentlig ved. Men altså, jeg var glad for, at jeg boede deroppe i Snekkersten. Og der var der et hotel, der hed Kystens Perle, som var meget berømt dengang, sådan til alt muligt. Der var musik, der var, hvad hed hun, hende der, Anissa Lindblom. Hun optrådte deroppe og sådan nogle der en sommer. Jeg var piccolo, og der tjente jeg så mange penge, så jeg fik råd til at købe sådan en scene der. Altså, det var drikkepenge, ikke? Kæft, jeg har da tjent så mange penge. Jeg var 14 år. Så, nå. En helt forkert branche, du var kommet der. Ja. Så. Okay. Men tak fordi du ikke er kommet. Tak, det var en fornøjelse at høre.